Er sociale medier egentlig overhovedet socialt? Eller er det lidt mere en kapitalistisk pengemaskine? Når man kigger ud i det digitale marked og ser, hvad der er muligheder inden for sociale medier, som vi kalder sociale medier, så er der rigtig meget sidde og scrolle hjemme og sidde og kigge på ting. Det synes jeg ikke er særlig socialt, og det synes jeg egentlig ikke er særlig sjovt heller ikke. Det er underholdende i en kort periode, men det er ikke noget, jeg husker i morgen eller om en uge eller to. Vores Social Vibes har svaret på, hvordan gør vi sociale medier socialt igen? Hvordan gør vi, at man kommer ud i den virkelige verden og connecter med andre igen? Vores ønske med Social Vibes, det er, at du hver dag, hver uge, hver måned er på en ny oplevelse og laver et nyt eventyr, som får dig lidt ud af comfortzonen og får dig til at lave noget sjovt. Enten på egen hånd, eller med nogen, du holder virkelig meget af. Så Social Vibes er et ønske om at komme tilbage til forbindelse mellem hinanden, forbindelse med den virkelige verden og forbindelse med nye oplevelser.